Velkommen til Shitstorm, Doktor. Herlufsholm Kostskole bliver nu snart igen udsat for pressens ubehagelige søgelys, men er det i virkeligheden mere politik, end det er journalistik? Det er et spørgsmål, som du muligvis kommer til at stille dig selv om lidt. For 3 år siden, den 5. maj 2022, bragte TV2 dokumentaren Herlufsholms Hemmeligheder. Og på torsdag, den 8. maj 2025, kommer den statsejede tv-kanal som en ny dokumentar om skolen, denne gang med titlen Herlufsholm Hemmeligheder for livet. Siden den første dokumentar blev sendt i 2022, har skolen gennemgået nogle meget markante forandringer. Hele bestyrelsen og skoleledelsen er blevet udskiftet. Flere af skolens 100-årige traditioner er smidt væk, og Undervisningsministeriet har rejst et krav om, at skolen skal tilbagebetale 27 millioner kroner i statstilskud, hvilket skolen og staten nu har et juridisk slagsmål omkring. Hvad med den næste dokumentar kommer til at sætte i gang? Tja, et godt bud. Vi kommer til at se rigtig meget kritik fra regeringspartierne, særligt fra Socialdemokratiet. For den dokumentar, som i 2022 mere eller mindre ødelagde skolens ry, blev i allerhøjeste grad fulgt til dørs af den daværende regering, som var en socialdemokratisk mindretalsregering. Og som jeg skal komme ind på lidt tid senere, så var der også man kan vel godt kalde det en decideret indblanding i dokumentarens tilblivelse fra regeringens side. Jamen, var det politisk bestilt arbejde, da TV2 i 2022 lavede deres første Herlufsholm-dokumentar, spørger du nu. Og det kan jeg godt forstå, hvis du spørger om. Men det kan jeg selvfølgelig ikke vide. Men der var en række medlemmer af regeringen og regeringspartiet, som havde en bemærkelsesværdig rolle i sagen. Ikke mindst undervisningsministeren. Og derudover så har de voksne kilder, som deltog i dokumentaren, også på en eller anden måde en interessant politisk relation. En af dem er tidligere spindoktor for en socialdemokratisk minister, mens 2 andre har en lidt ældre relation til Kommunistpartiet. Det kan selvfølgelig være tilfældet. Det er bare pudsigt sammenfald. Al den interesse, at den politiske interesse for Herlufsholm og TV2's dokumentar har været så enorm. Der er nok dokumentation, så jeg kommer til at vise en del på skærmen undervejs, så det bliver muligvis lidt svært for dig at følge med, hvis ikke du kigger med på YouTube. Nå, historien starter tilbage i 2018. Her er folkeskolen i store problemer. Det er der i hvert fald nogle medier, der skriver om, og politikerne er samtidig ved at varme op til en valgkamp. Her er der en af mange artikler i Berlingske, som handler om forældre til elever, der bliver udsat for vold. Der var også flere artikler om lærere, der bliver udsat for vold fra elever. Og der er vi tilbage i 2018. Det er så grelt, mener den daværende undervisningsminister i en borgerlig regering, hun hedder Merete Riisager, hun kommer fra Liberal Alliance, at hun vil have en kortlægning af vold i folkeskolen. Og hun sætter en kortlægning i gang. Imens hun taler om det, det er måske lidt frækt sagt, men samtidig taler Socialdemokratiet om, at der er for mange, der går i privatskoler. De synes, der er mange flere elever, der burde gå i folkeskolen. De vil faktisk helst have højst ikke mere end hver 10. går i privatskoler. Og på daværende tidspunkt, så tror jeg, vi er oppe på måske 17-18%. I dag tror jeg faktisk, vi er over 20%. Men det er en erklæret socialdemokratisk holdning, at de vil have antallet af elever på privatskoler ned, og dermed antallet af elever i folkeskolen op. Der kommer et valg i 2019, og regeringen skifter. Det bliver en ny regering under ledelse af Mette Frederiksen, og det bliver en etpartisregering. Og det ene parti, det er Socialdemokratiet. Dem, som gerne vil nedbringe antallet af elever på privatskoler og hæve antallet af elever i folkeskolen. Jeg søger på et tidspunkt for nogle år siden aktindsigt i den kortlægning, der er om vold mod elever i folkeskolen, som den tidligere undervisningsminister Merete Riisager fra Liberal Alliance satte i gang. Men det viser sig, at den er stoppet. Fra Dansk Center for Undervisningsmiljø, som jeg kontakter, får jeg at vide, at den blev stoppet efter regeringsskiftet. De skriver til mig, eller en af deres medarbejdere skriver til mig: hej igen, jeg har undersøgt forløbet. Kortlægningen blev igangsat, og research samt metodefase blev gennemført, men da Pernille Rosenkrantz-Theil tiltrådte som minister, altså undervisningsminister, i juni 2019, blev det fra ministerielt hold besluttet at stoppe projektet. Vi kender ikke til årsag eller detaljer omkring beslutningen. Så det vil altså sige, at den nye regering, som var en etparti-regering bestående af Socialdemokratiet, som havde et erklært mål om at bringe antallet af elever i folkeskolen op og antallet af elever i privatskolerne ned, de havde stoppet den kortlægning, som var sat i gang, som var undervejs, som handlede om, hvor stort et problem det var, at elever i folkeskolen blev udsat for vold fra andre elever.
Hvad lavede den undervisningsminister så, kan man spørge? Ja, hun gik faktisk i gang med at kigge rigtig, rigtig tæt på, hvad der foregik på landets nok mest kendte privatskole, Herlufsholm. Men inden vi kommer til det, så skal vi lige kigge på de reaktioner, som der kom fra regeringen og regeringspartiet, efter at Herlufsholm-dokumentaren den var sendt i den 5. maj 2022. Mette Frederiksen, statsministeren, var ude morgenen efter og kaldte det utilgiveligt, det hun havde set. Pernille Rosenkrantz-Theil sagde, det er det alvorligste, jeg har set i de årtier, jeg har beskæftiget mig med skoleverdenen. Ganske få dage efter, så valgte skolen at droppe deres præfektordning, som er sådan en ordning, der handler om, at de ældre de hjælper de mindre. Og det skrev hun så den 7. maj, at det var hun rigtig glad for, at det gjorde, fordi hun har faktisk længe gerne ville stoppe den præfektordning. Eller hun har længe været modstander af den. Så det var hun glad for. En tredje socialdemokrat, Joy Mogensen, hun var tidligere kultur- og indenrigsminister, men var gået af som politiker på det tidspunkt, skrev også allerede den samme dag, hvor dokumentaren blev bragt, Red de riges børn, skrev hun på Facebook, og hun sendte faktisk en hel del opslag ud på Facebook. Blandt andet også om det danske kongehus. På daværende tidspunkt, så var det daværende kronprinspar, de havde deres ældste søn på kostskolen, og deres ældste datter var også tilmeldt og skulle snart til at gå der. Der var også andre en politiker, der havde en holdning til Herlufsholm, blandt andet organisationens Børns Vilkår. Og der kan man sige, det hænger jo ikke nødvendigvis sammen med, at deres direktør har arbejdet for topsocialdemokraten Ritt Bjerregaard, da hun var kommissær i EU. Men det er bare et sjovt sammenfald. På samme måde var organisationen Red Barnet også ude og have en holdning i medierne til Herlufsholm. Og der er der så et andet politisk sammenfald, at det generalsekretæren for Red Barnet, Johan Schmidt Nielsen, som tidligere har siddet i samme parti som den daværende undervisningsminister, Pernille Rosenkrantz-Theil. Og det siger jeg ikke for at skabe en anden mistænksomhed omkring, om de har talt sammen, og sådan noget, men det er bare utroligt tæt, det her politiske sammenfald. Der var nogle forældre, der efter nogle dage sendte en pressemeddelelse ud, hvor de gik i rette med det narrativ, der var både i dokumentaren og i pressen, i øvrigt om, at der var en kultur på Herlufsholm. Det sagde de nok foregår der mobning, men nogen kultur om mobning eller vold, det er der ikke. Så fik de at høre fra endnu en socialdemokratisk toppolitiker, det var Socialdemokratiets politiske ordfører, Rasmus Stoklund, som kaldte det helt omvendt. Det var omvendt, og han skrev på Facebook ufatteligt, at der er nogen, som tager Herlufsholm i forsvar. Det er forfærdeligt, nu skal det have en ende. Og han giver også et interview i BT, hvor han, skal vi sige, sætter folk på plads, som ikke mener, at der er noget helt galt på Herlufsholm. Og han bliver så flankeret af endnu en toppolitiker inden for partiet, regeringspartiet. Det er så en på daværende tidspunkt pensioneret politiker, Ritt Bjerregaard, som skriver, hvorfor er det så svært at indse, at Herlufsholm skal lukkes, mens forholdene bliver bragt i orden. Så det vil sige, at vi har Mette Frederiksen, Pernille Rosenkrantz-Theil, vi har Joy Mogensen, vi har Rasmus Stoklund, og vi har Ritt Bjerregaard. Ret højt placeret, ganske vist de to forhåndværende, ret højt placeret folk i regeringspartiet. Det betyder så også, at kronprinsparrets søn og datter, de må sige farvel til en fremtid på Herlufsholm. Der er simpelthen kommet for stort pres på dem fra omverdenen og fra pressen ikke mindst, til at de tør, gætter jeg, på at lade deres børn blive på skolen. Jeg synes egentlig en meget passende kommentar at runde det her lille kapitel af, der handler om reaktionerne på Herlufsholm-dokumentaren i 2022, af med en kommentar fra Joy Mogensen, den tidligere socialdemokratiske minister, som, da hun forlod politik, havde et indlæg i Altinget, hvor hun blandt andet skrev det her. At vi bliver skilt ad i ekokammer, og den offentlige samtale bliver vredere og vredere, er et reelt problem. Ja, det er jeg faktisk enig med hende i. Så vidt reaktionerne, nu vil jeg gerne kigge på selve tilblivelsen af dokumentaren. I hvor høj grad der var et samspil mellem regeringen, eller rettere undervisningsministeriet, og de folk, der arbejdede på dokumentaren. I den 24. november 2021, der skriver
Der skriver de i Børne- og Undervisningsministeriet i det, der hedder Styrelsen for Undervisning og Kvalitet. Det forkortes STUK. Der skriver de, at M har været i kontakt med en, der er bekendt med udarbejdelsen af et TV-program om Herlufsholm. M, det er en forkortelse for ministeren. Altså Pernille Rosenkrantz-Theil, minister for den socialdemokratiske regering. Og der står så deri, skulle indgå en række cases om fysisk og psykisk afstraffelse, angiveligt knyttet til præfektordningen. Der er ikke nærmere oplysninger om, hvem der har givet oplysningerne til ministeren. Altså, det ved ministeren selvfølgelig godt, men det har ministeren så åbenbart ikke. Tilsyneladende ikke fortalt videre, hvem er det, ministeren har fået det at vide fra. Og så skriver de så også, at tilbage i 2020 var vi faktisk nede og lave et tilsynsbesøg på Herlufsholm. Og det blev iværksat faktisk efter ønske fra M, altså fra ministeren. Så allerede året før havde ministeren bedt dem om at lave et tilsynsbesøg på Herlufsholm. Her står der så, at for nuværende har STUK ikke henvendt sig om kritisable forhold på Herlufsholm. Så går vi så videre ned i akterne. Her står der så den 9. december 2021, at nu har STUK så været på tilsynsbesøg igen, endnu en gang foranlediget af et ønske fra ministeren. De skriver så på baggrund af ministerens melding om forlydender af fysisk og psykisk afstraffelse, knyttet til præfektordningen og fremkommet i forbindelse med udarbejdelsen af et TV-program om Herlufsholm Skole og Gods, har vi været på tilsynsbesøg på skolen. STUK havde ikke forud for tilsynsbesøget kendskab til aktuelle kritisable forhold på Herlufsholm Skole og Gods. Og hvordan gik det så? Jamen, det gik sådan, at tilsynet sagde, det er samlet set STUKs vurdering, at der på baggrund af ovenstående ikke er grundlag for, at STUK foretager sig yderligere, og vil derfor afslutte tilsynssagen. Så det vil sige, efter at ministeren har sat sin styrelse til at tage på tilsynsbesøg på Herlufsholm 2 gange, siger styrelsen nu, at der er ikke noget at komme efter. Så springer vi ned til den her kommentar, som er lidt sjov. De skriver, at Herlufsholm Skole og Gods har anmodet om aktindsigt inde hos STUK. Og jeg gætter på, at det har de, fordi at på det tidspunkt, så er der nogle journalister, der begynder at søge aktindsigt, og så vil de måske også gerne vide, jamen, hvad er det egentlig for noget, de får at vide, de her journalister. Men i den forbindelse, så gør de lige opmærksom på inde i styrelsen, at den aktindsigt, som skolen vil få, at den ville fremgå, at anledningen til tilsynsbesøget, til det seneste tilsynsbesøg, det var ministerens melding om forlydender om fysisk og psykisk afstraffelse. Så det vil sige, de skriver her, vi skal lige være opmærksom på, at Herlufsholm får nu at vide, at det var undervisningsministeren selv, der bad om det tilsynsbesøg, som de har haft for ikke så længe siden. Men altså, der var åbenbart ikke noget at komme efter de her 2 tilsynsbesøg. Men så går der så 3 måneder, så bliver det februar 2022, og så skriver de så ind i ministeriet, at der er sket en ny udvikling i tilsynet, fordi det der tilsynsbesøg, vi var på, der var der noget med en mobbesag, de talte om, og den har vi så kigget på. Det er mobning, krænkelse, eller også er det drengestreger, afhængig af øjnene, der ser, skriver STUK. Men der skriver de så, at der er kommet en klage ind fra nogle forældre, og de her forældre, de mener, at skolen reagerer hyklerisk. Der er nogle elever, der er blevet smidt ud, fordi de har begået nogle voldelige ting, og det mener forældrene er hyklerisk, fordi det var helt normalt at gøre det på skolen. STUK gør så opmærksom på, at der har været nogle fejl i den her sagsbehandling, de knytter sig især til sagsoplysningen, det vil sige de undersøgelser, som skolen gjorde i sagerne inden afgørelsen af disse, altså inden de smed de her elever ud. Så der er noget procedurefejl i det her. Så går der cirka en måned, og så kommer der den her bemærkning fra ministeren. Jeg vil gerne have et indsendt møde om dette. Det er jo præcis min pointe omkring skolen. Klagerne har argumenteret med, at ledelsen har ageret hyklerisk i sagen, i det ledelsen generelt godt ved, at det er en del af skolens kultur, at man udsætter hinanden for traditionsbestemt gensidige drillerier, grove krænkelser, og så ikke gennem fingre hermed, og at ledelsen derfor kun agerer i den konkrete sag, fordi den føler sig tvunget hertil af omstændighederne. Og jo hermed bekræftet af eleverne, hvad påtænker STUK at gøre ved en skole, hvor elever fortæller om den type kultur? Traditionsbestemte mobberier. Hvad påtænker STUK at gøre ved en skole, hvor elever fortæller om den type kultur? Traditionsbestemt mobberi. Hvis ikke vi har en lovgivning, der kan fange den slags, så må I gerne komme med et oplæg til, hvordan vi kan gøre noget ved det.
Jeg opfatter dette som ekstremt alvorligt. Det er vist det, man kan kalde en lettere opsang fra en minister, der siger, det her det er I bare nødt til at finde ud af, hvordan vi kan gøre noget ved, for det vil jeg ikke finde mig i. Der bliver undersøgt nogle forskellige ting, kan vi så se i akterne. Ministeren har på baggrund af et internt møde bedt om følgende. En orientering om hendes mulighed for at reagere over for bestyrelsesformanden. Så altså, det kan man også oversætte til en orientering om, kan hun fyre bestyrelsesformanden? Kan hun sætte ham for bestillingen? Og også en orientering om, hvad ministeren kan sige offentligt i forhold til sagen om Herlufsholm, uden at risikere at blive inhabil i sagen. Altså, hvad kan hun tillade sig at sige offentligt, uden at risikere, at hun så ikke kan handle? De svarer inde i ministeriet, eller inde i styrelsen, STUK, til hende. Jamen, det er ikke STUK bekendt, at der er ikke nogen fortilfælde for, at man kan fritage en bestyrelsesformand for Herlufsholm for hvervet i utide, med eller uden bestyrelsens medvirken. Altså med andre ord, ministeren kan ikke afsætte bestyrelsesformanden for skolen. Og så gør de også opmærksom på, at inhabilitet smitter nedad i hierarkiet. Så det vil altså sige, at hvis ministeren med nogle udtalelser risikerer at gøre sig inhabil i forhold til senere at kunne træffe nogle beslutninger om Herlufsholm, så gør ministeren også hele systemet inhabilt. Altså hvis ministeren har en holdning, der kan risikere at gøre hende inhabil, så svækker det også ministeriets muligheder for at gøre noget. Og så kommer vi også ned til, at styrelsen har undersøgt, jamen er der nogen mulighed for, at staten kan tilbagekalde kostskolens mulighed for at være kostskole. Altså, kan de sige, at I skal lukke jeres kostskoleafdeling på Herlufsholm? Nej, det er der ikke nogen mulighed for. Det giver loven også ikke mulighed for. Det har de også undersøgt. Ja, så altså styrelsen må så svare ministerne, at der er hverken mulighed for, at du kan afsætte bestyrelsesformanden, eller du kan lukke Herlufsholm kostskoles, altså Herlufsholms kostskoleafdeling. Det var både en dagskole og en kostskole. Nå, så kan vi så se fra et referat den 22. marts, at ministeren har så spurgt om, jamen er der nogen, der har noget som helst på Herlufsholm da? Altså hvad med Arbejdstilsynet? Hvad med Dokumentarkompagniet? Dokumentarkompagniet er det produktionsselskab, som lavede dokumentaren dengang i 2022. Har de nye oplysninger om mistrivsel blandt børn og unge på Herlufsholm, som styrelsen som tilsynsmyndighed bør gøres bekendt med? Det er sådan lidt bemærkelsesværdigt jo her, at man inde i et ministerium siger, de der journalister, som er ved at undersøge noget på den skole, ved de noget, som vi kan bruge til noget? Men der er svaret faktisk, nej, Dokumentarkompagniet har oplyst, at man ikke har konkret viden om børn og unge, der aktuelt mistrives på Herlufsholm. Nå. Så ser vi hernede i sådan et, det gode ved sådan en aktindsigt, det er, at man får jo en masse med, også måske ting, som man ikke skulle have haft med, men her kan man så se, i sådan et foreløbigt svar, en orientering til ministeren, der bliver der skrevet, der er ikke hjemmel i loven til midlertidigt at suspendere undervisningen skolevirket, hvis der måtte opstå begrundet mistanke om, at en skole ikke kan løfte sit ansvar som fastsat i loven, mens forholdet undersøges. Altså her har man undersøgt, er der mulighed for, at vi simpelthen lukker skolen, altså siger til skolen, nu kan I kan ikke undervise, indtil vi er færdige med at undersøge det her. Der er der så nogle kommentarer herover til det. Er det korrekt? Det er jo denne mulighed for at reagere hurtigt, som ministeren egentlig ville ønske, hun havde. Altså, her læser vi, at ministeren ville ikke bare gerne kunne fyre Herlufsholms formand, ministeren ville også gerne kunne nedlægge Herlufsholms kostskoleafsnit, og ministeren har også bedt om at få en undersøgt, hvorvidt ministeren kan stoppe undervisningen på Herlufsholm. Men det kan ikke lade sig gøre. Så alt bliver græsset af, kan man sige. Det bliver undersøgt alt. Altså, kan det overhovedet lade sig gøre at stoppe, lukke Herlufsholm? Og nej, det kan det ikke. Men det vil regeringen gerne. Selvom Styrelsen for Undervisning og Kvalitet på deres seneste 2 tilsynsbesøg ikke fandt noget som helst, som gav anledning til at mene, at skolen ikke skulle fortsætte sit virke. Først da der kommer en klagesag, og undskyld, der var bare efterladet med et stort spørgsmålstegn, hvad handler den klagesag om, fordi det bliver simpelthen for meget at komme ind i. Men bare for at sige, først da der kommer en klagesag, hvor skolen sådan set kun bliver kritiseret for sin procedure
behandling af sagen, sker der noget. Og det sker, fordi der er nogle forældre, og deres børn, som er blevet smidt ud, som påstår, at det, som deres børn har begået, det er jo bare helt almindelig kultur på skolen. Og der skylder måske lige at sige, der hopper de hen til en anden akt, fordi det er deres påstand. Og sagen handler om 4 elever, der er blevet smidt ud, fordi de har begået noget over for en 5. Og de siger simpelthen, at alle gør det her. Det skriver deres forældre også. Det var det, den her sag i tilsynet handler om. Det var det, som ministeren blev så interesseret i at vide noget om. Men nu kan du lige se her. Det er et klip fra noget andet aktindsigt, hvor der står, og det er den krænkede elev, der skriver det her, eller der siger det her. Han mener ikke, at de optagede episoder, de bliver nemlig vist på video, var almindeligt forekommende på skolen. Så den her klagesag, som handler om, at de her 4 drenge, de blev smidt ud, og det var uretfærdigt, for det gjorde alle jo. Den, der blev mobbet eller krænket af de 4, siger, nej, det var overhovedet ikke normalt. Det er det i høj grad, dokumentaren den bygger på, at den her klagesag beviser, at det var sådan, alle gjorde. På trods af, at den krænkede siger, nej, det var ikke sådan, alle gjorde. Undskyld, så sprang jeg alligevel lidt hen til det, men jeg kan ikke komme mere ind på det nu, fordi det bliver for meget. Men det var også det, der gav, må jeg tillade mig at sige, ministeren eller regeringen blod på tanden i forhold til Herlufsholm. Det var den her klagesag, som antydede, at der var en form for mobning, krænkning, som var almindeligt forekommende, på trods af, at den mobbede krænkede sagde det modsatte. De talte om inde i styrelsen, at kontakte journalisterne for at vide, om de vidste noget om Herlufsholm, om de havde noget på Herlufsholm. Og det har de faktisk gjort et par gange. Her kan du se en mailudveksling i november 2021 mellem Dokumentarkompagniet, som lavede dokumentaren for TV2, og så Styrelsen for Undervisning og Kvalitet, som ligger under Undervisningsministeriets, eller som ligger under Undervisningsministeriet. Der skriver en journalist her for Dokumentarkompagniet, kompagniet har ikke konkret viden om børn og unge, der mistrives på Herlufsholm i dette øjeblik. Kompagniet har heller ikke i skrivende stund konkret viden om mistrivsel efter styrelsens henstilling til Herlufsholm, bla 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 bla. Når det er sagt, undersøger vi i øjeblikket henvendelser om mistrivsel blandt daværende elever på Herlufsholm i en længere overrækkelse før styrelsens henstilling. Faktisk så søgte de aktindsigt helt tilbage fra år 1994, det vil sige på det tidspunkt knap 30 år tilbage i tid. Men den 30. november 2021 havde de ikke viden om elever, der var i mistrivsel. Og så skriver Styrelsen for Undervisning og Kvalitet igen til Dokumentarkompagniet for at høre, har I noget på dem nu? I forlængelse af vores dialog, bla bla bla, hvor du oplyste, at I på det tidspunkt ikke havde konkret viden om mistrivsel på skolen, skal jeg spørge dig om der på nuværende tidspunkt foreligger nye oplysninger om mistrivsel blandt børn og unge på Herlufsholm, som vi bør gøres bekendt med. Og så skriver kvinden herinde fra styrelsen vil gerne bede om eventuelle nye oplysninger allerede i dag, hvis det overhovedet er muligt, og meget gerne på skrift. Hvis det er nemmere, er du også velkommen til at ringe mig op på nedenstående nummer. Så det vil sige, de vil meget gerne have nogle oplysninger om de her journalister, de har noget på Herlufsholm, og de vil meget gerne have de oplysninger hurtigt. Journalisten skriver så tilbage, kære bla bla bla, tak for din mail. Kompagniet har ikke konkret viden om børn og unge, der aktuelt mistrives på Herlufsholm. Udover nye oplysninger fra STUKs egen sagsbehandling og anmeldelse til politiet. Og det skriver hun altså den 21. marts 2022. Man må sige, at det er en meget ihærdig indsats, der foregår fra regeringens side her, i forhold til at vide, om der foregår noget på Herlufsholm, som kunne være interessant i forhold til at lukke skolen, hvad ved jeg. Det er i hvert fald tydeligt, at man har undersøgt mulighederne. Så intentionen må jo også have været der. Hvorfor skulle man undersøge noget, man ikke har lyst til at gøre? Og der er heller ikke noget, der tyder på, at den her interesse fra regeringens side, den generer journalisterne, for de skriver faktisk til STUK i Undervisningsministeriet i maj 2022. Hej, min kollega Babab og jeg har nu været i kontakt med en af de medvirkende fra programmet. Han hedder Babab og er 18 år gammel. Han vil gerne tale med rette vedkommende fra styrelsen om sin skoletid på Herlufsholm. Så det er et medie, nogle uafhængige journalister, som arbejder for TV2, som skriver til en regeringsmyndighed,
de har fundet en kilde, som har noget kritisk at sige om den her skole. Kunne I tænke jer at snakke med vedkommende? Det må være nok. Du må også undskylde, det kompakte her, der er tusindvis af sider aktindsigt, jeg har liggende på den her sag. Jeg har forsøgt at komprimere det så godt som overhovedet muligt. Min pointe med det her, det var sådan set bare at lade dig forstå, hvor tæt regeringen faktisk har fulgt produktionen af den dokumentar, der kom ud med Herlufsholm i 2022, og hvor stærkt et motiv, der har været i Undervisningsministeriet til at undersøge muligheden for simpelthen at lukke skolen. Og det synes jeg, det er en vigtig ting at have i mente, når man nu ser den nye dokumentar. Det er, kan man se nogle fingeraftryk fra regeringen her? Fordi de var der sidst. Lige nu er der et juridisk slagsmål mellem staten og Herlufsholm om 27 millioner kroner, som STUK har krævet tilbage, betalt i statstilskud fra Herlufsholm, som Herlufsholm har sagt, det mener vi faktisk ikke er lovligt, at de kræver de penge tilbage. Får den sag en ny drejning nu, hvor Herlufsholm endnu en gang bliver udsat for kritik på en stor tv-kanal, statsejet tv-kanal, eller hvad? Og hvilken reaktion kommer vi til at se fra regeringens parter? Kommer vi til at se noget fra undervisningsministeren, som i dag hedder Mattias Tesfaye, men stadigvæk er socialdemokrat? Kommer vi til at se noget fra statsministeren, som stadigvæk er socialdemokrat, som stadigvæk hedder Mette Frederiksen, som vi går sidst? Det synes jeg bliver utrolig interessant, fordi det skal selvfølgelig ikke være sådan, at hverken regeringer eller partier, de kan sætte historier i gang. Og det tror jeg sådan set heller ikke, de har gjort. Men det er jo en vigtig, principiel debat, synes jeg, at have, hvor involveret i det her tilfælde et ministerium, en styrelse, kan tillade sig at blive i tilblivelsen af en kritisk journalistisk afhandling, eller dokumentar i det her tilfælde, som handler om en privat ejet virksomhed, som Herlufsholm jo er. Jeg tror, den er fondsejet, men det er jo også privat ejet i retslig sammenhæng. Er det rimeligt? Ja, det er så et politisk spørgsmål, men det er også et presseetisk spørgsmål, mener jeg. Hele sagen om, hvorvidt den dokumentar, eller hele diskussionen om, hvorvidt den dokumentar, der blev lavet i 2022, så rent faktisk var reel, var kritikken reel. Jeg har været lidt inde på det, ikke, hvor jeg sagde, at den krænkede part i den der bortvisningssag faktisk sagde, at det her det er overhovedet ikke normal krænkelse på Herlufsholm, det der er overgået mig. Men der er rigtig meget at fortælle om selve dokumentaren, som jeg godt kunne tænke mig at komme ind på et tidligere tidspunkt, så det er slet ikke noget, jeg ikke har fortalt mere om den nu. Så er det simpelthen et spørgsmål om tid. Det er ikke fordi, at jeg ikke kan sige noget om den, men det kræver bare et andet fokus. Det, der har været vigtigt for mig nu, det var at gøre opmærksom på den her sammenblanding mellem politik og journalistik, og hvad er det egentlig, der har været udslagsgivende her? Har det været det politiske motiv, eller har det været det journalistiske motiv? Det synes jeg selv er et ret relevant spørgsmål. Anyway, det var alt for nu. Tak fordi du var med.